Hej og velkommen til Brødrene Brød. I dag vil vi rigtig gerne vise jer, hvordan vi laver flødeskum. Det første man skal bruge er en skål. Og det næste man skal bruge, det er sådan en pisker. Men vi kan jo ikke lave flødeskum uden fløde. Og den har vi altså lige herover. Værsgo, her har vi fløden. Og den er god nok. Hvordan ser noget bror, mand? Den ser god ud. Og jeg skal lige hylde sig at sige, at vi går meget op i hygiejne. Derfor har vi de her hygiejnedragter på. Og ja, vi har muskelbeskinner. Vil du starte med at piske? Jo. Den tror jeg sgu, den er god. Den er god nok. Ja, men altså, så skal vi jo til at smage på sagerne. Peter Brun! Kom lige her. Vi skal smage vores dejlige flødeskum. Er du klar? Så skal vi Hej, vi ses. Læs det her.